Motion og diabetes. Motion kan hjælpe personer med diabetes med at få en god blodsukkerregulering. For at forklare hvordan, skal vi først have styr på, hvad diabetes gør ved kroppen. Vores celler har brug for energi. Den får de blandt andet fra sukker i blodet. Men for at cellerne kan optage sukkeret, er der brug for insulin. Insulin fungerer som en nøgle, der kan låse cellerne op, så sukkeret kan komme ind. Men når man har type 1 eller type 2 diabetes, er der problemer med at optage sukkeret fra blodet. Enten fordi man ikke producerer insulin, eller fordi muskelcellerne ikke reagerer på insulinen, som den skal. I begge tilfælde kan motion være en del af løsningen. For når musklerne arbejder, giver muskelcellerne signal til at optage blodsukker uden brug af insulin. Derudover bliver musklerne også mere følsomme over for insulin, så insulinen nu lettere kan åbne muskelcellerne. Og det gælder faktisk helt op til 24 timer efter man har været aktiv. Desuden vil regelmæssig træning forbedre kroppens evne til at regulere blodsukkeret. Fordi motion påvirker blodsukkeret, er der et par ting, man skal være opmærksom på. Hvis man tager insulin, skal man justere mængden efter, hvor meget motion man har planer om at lave. Ellers kan man nemlig risikere at få for lavt blodsukker, når man er aktiv. Hvis det sker, skal man straks reagere på det, for eksempel ved at spise eller drikke. Tal med din behandler, hvis du oplever lavt blodsukker, når du dyrker motion. Hvis man presser sig selv hårdt, kan man også opleve, at blodsukkeret stiger midlertidigt på grund af træningen. Det skyldes blandt andet, at hormoner som adrenalin beder leveren om at frigive sukker til blodet. Heldigvis falder blodsukkeret hurtigt igen, og man får den samme gode effekt af træningen. Det anbefales, at man både laver konditions- og styrketræning, da begge former for træning har en god effekt på blodsukkerreguleringen. Men de har også andre fordele. Motion er nemlig godt for vægttab. Det giver et bedre blodtryk og et bedre kolesterolniveau. Man får stærkere knogler, hverdagsaktiviteter bliver nemmere, og man kan øge sit mentale velvære og sit fysiske overskud. Og så har styrketræning den ekstra fordel, at man vedligeholder eller øger sin muskelmasse. Og jo større muskelmasse, desto større kapacitet til at optage sukker fra blodet. Læs mere på videnscenterfordiabetes.dk. Tak fordi du kiggede med.